så har Annemette lige hentet mig, og vi er på vej til lufthavn, til Billund Lufthavn, fordi vi skal til Bruxelles. Og i morgen der skal vi besøge verdens største. Er det ikke verdens største? Jo, det tror jeg. Chokoladefabrik Callebaut, og vi glæder os mega meget. Jeg er så heldig, at jeg har fået vinduespladsen. Der var ikke noget vindue. Sådan er det. We did it. Kom nu. Så fik vi fat på vores kufferter. Og nu skal vi bare finde et tog i en halvheds fart. Vi nåede det. Vi fandt mad. Vi har nok fået verdens mindste pizza. Det ser virkelig lækkert ud. Og der er et kvarter tilbage af håndboldkampen, og der er iced tea, og der er Pepsi og vand med det. Og det er perfekt. Alt er godt. Og hvis I lige har lyst til at se, så er det her vores hotelværelse. Det er rigtig fint. Det er virkelig lille. Vi har en seng her. Så har vi et toilet herude. Og et bad. Og et lille skrivebord. Det ligger på 7. etage, så der er meget langt ned. Men det er mega nice, at vi har mad på hotellet. Eller vi har morgenmad med. Okay, venner. Prøv lige at tjekke noget fejl. Annemette, hun har simpelthen taget verdens længste mobillader med. Er det en lang lader, eller er det en lille værelse? Ja, det kan I så sidde og tænke over det hjemme. Godmorgen. Vi har begge to lige været i bad. Og vi er klar til at spise morgenmad. Vi håber, det er lækkert. Det er simpelthen skummel i gang. Og her står vi og venter på elevatoren. Så er vi på vej til Callebaut. Så er vi sgu kommet. Prøv lige at se den her bil. Og der er det der noget af en entré, må man sige. Vi er totalt klar på et chokoladeeventyr. Nu er vi lige blevet vist herind, og der er åbenbart sådan nogle classrooms, hedder de, sådan nogle. Jeg tror, de underviser i at lave chokolade. Der er sådan en, der står der noget i gang. Oh, and that's Mathieu Diering, also a chef. He won the Belgian pastry competition, the rural competition. Oh. And Belgium won, and he was in that team of Belgium. Yeah? Og nu skal vi have, Annemette skal have kaffe, og jeg skal have hot chocolate. Og vi har mødt vores guide for i dag, hun hedder Isabella. Ej, nu sidder der nogen, der har mødet over. Og fun fact, det er, at den her by, vi er i, den hedder åbenbart Vise. Altså med Vise med Z, og jeg hedder Vise med S til efternavn. Så det er lidt sjovt. Og det griner vi lidt af sammen med guiden. At jeg er lidt connected til den her by på en eller anden måde. Og vi har fået noget at drikke, og vi har lige fået de her popcorn med chokolade. Og de smager virkelig godt.
Og der ligger selvfølgelig chokolade, hvis vi har lyst til det. Show you is the bean warehouse, how we make cocoa liquor, how we make liquid chocolate, yeah, and how we make books and cards. Og her er der lige et fint kontor. Vi kan lige sige et mødelokale, ja. At vi har lige indtil videre har vi allerede snakket med alle mulige kendte konditorer. Det er crazy. Ej, prøv lige at se. Alle de her fine. Det er crazy fillings. Chunks and chips. Hvad er det sæt, de her? Hvad er det, dem der? Hvad er det, dem der? Hvad er det, dem der? Hvad er det? Shit, de er flotte. Så er vi klar til at skulle... Okay, vi har vildeste optur på, fordi vi har fået lov til at se... Vi har været nede ved konditorerne, og vi har været nede ved... i køkkenerne og har smagt på ting, og det har virkelig været over alt forventning til videre. Og nu skal vi ud. Hvad skal vi nu? Til factory. Nu skal vi ud og se fabrikken, den rigtige fabrik. Og det er derfor, vi har fået de her hårnet på. Og jeg må heller ikke filme derinde. Så jeg filmer bagefter. Hej hej. Og noget andet sjovt, det er, at Annemette, hun hedder Ellen i dag. Så alle, der er her på stedet, de kalder Annemette for Ellen. Vi har lige været på en crazy rundtur i hele chokoladefabrikken, hvor vi har set, hvordan... Altså fra chokoladen er en bønne til hvordan... Vi har set, hvordan chokoladen... fra bønne bliver fra bønne til sådan en bar. Og de her små chokoladechips, som vi kender. Og det er insane. Vi må desværre ikke filme derovre, hvilket kunne have været mega nice. Men vi var til stede, og vi var der i nuet. Vi har det frisk i erindringen. Så det vil jeg sige. Og nu skal vi ned og have noget lækker frokost, håber vi. Og de er så søde her. Og de er mega søde. Og det gode med Calibo, det er, at der bare er chokolade og alt. Important is that when you look at the color of chocolate, it's an instinct that your head will give you an idea. Okay. It's an average chocolate. Vanilla? Correct! Oh, yeah! Yes. We should have made a competition between to of us. Guys! Er det sjovt at dufte? Between Ellen og mig. Det er mega sjovt at dufte. Mm. Ellen and Martin. Yeah. Yes. Thank you.
færdige for i dag. Og vi er rigtig glade, ikke? Hvorfor er vi glade endnu med det? Fordi vi bare har fået rigtig meget chokolade. Vi har tømt fabrikken. Vi har tømt fabrikken. Nu er vi kommet hjem fra en mega god tur. Det var mega hyggeligt, det var mega sjovt, og de er mega søde, de mennesker, der er derude. Og vi mødte en masse konditorer og en masse sådan dessertkokke og forskellige lande, og det var hyggeligt at snakke med dem, og så fik vi lov til at se dem, imens de var i gang og sådan noget. Så det var meget spændende. Og så har vi også fået en lille goodiebag med. Tada! Det første, som vi har fået, det er sådan en lille æske, og det var faktisk den, vi havde det, dengang vi havde det her tasting, hvor vi lærte, hvordan man smagte på chokolade. Og der er der egentlig bare sådan lige forskellige slags chokolader. Så har vi sådan en boks. Og den er jo mega fed i sig selv, men der er faktisk også noget i. Der er chokolade. Og den her chokolade, det er sådan noget mørk chokolade. Mega nice. Og så har jeg en kæmpe pose her med mælkechokolade. Og grunden til, at de er i de her poser, det er fordi, at det simpelthen er taget direkte fra... Det har ikke været nogen... Det har ikke været pakket ind, så det er sådan direkte fra kilden, som man siger. Og så har jeg en pose med gold chokolade. Og den er mega god. Den kan man egentlig bare spise rent, synes jeg, fordi den er så god. Og så har jeg en med den her ruby chokolade, den lyserøde, som I nok har set meget efterhånden. Og den smagte jeg for første gang i dag, og den har sådan en lidt frugtig smag. Den er meget god. Og så har jeg også en stor pose med noget hvid chokolade. Også altid nice at have. Og så har jeg en lille kuglepind fra Kalibo. Også altid godt at have en kuglepind, hvis man lige skal skrive noget. Du ved, hvis man lige får brug for at skrive noget, så er det altid rart at have en kuglepind i tasken. Og så har jeg sådan tre små bar her. Tak fordi I så med på min første vlog nogensinde. Jeg håber, I kunne lide den. Selvom den måske ikke er helt perfekt, så håber jeg, den var sjov. Og så melder vi godnat herfra. Og hvad siger man mere? Vi ses. Vi skrives ved. Vi ses. Vi skrives ved. Tak fordi I så med. Det kan jeg godt. Tak fordi I så med på min første vlog. Jeg håber, I kunne lide den, selvom den måske ikke er helt perfekt, så håber jeg, den var sjov. Og så melder vi godnat herfra, og hvad siger man mere? Vi ses. Vi skrives ved. Vi ses. Vi skrives ved. Ja, det kan jeg godt klippe noget af.